nogen grund til, at vi på turen derned bruger en masse tid på at stoppe op, vel? Det var dog et rædselsfuldt lys. Det skal de jo se at få ordnet. Du skulle til at få skiftet det lys. Det er jo ikke til at holde ud og se på. Jamen, jeg skal alligevel snart heller ikke være her mere. Jeg skal på blomsterbindingskursus. Nå. Nå. Spændende. Kom. Ja, altså når først vi kommer. Hallo? Jeg har lige netop talt med min veninde om blomsterbinderkurset. Og hun synes, det lød så spændende. Ja. Og så lånte jeg hendes telefon for lige at høre, hvornår starter det. Ja, for jeg har jo ikke hørt fra jer så længe. Har I ikke min adresse? Jamen, så kunne I jo bare sende de der nogle brochurer. Nej, jeg græder bare, fordi jeg glæder mig sådan. Det bliver simpelthen så herligt. Nej, jeg bliver blomsterbinder, så... Jeg skal veste.
skal også have plaster på. Jeg har et plaster med blomster på. Jeg kan ikke lide brune. Det gør meget mere ondt, synes du ikke? Jo. Jeg kan også godt lide blomster. Jeg skal snart på blomsterbindingskurs. Nej. Nej, jeg skal ikke. Jeg skal bare blive her. Blomster og en val. Må man godt bruge dem? Ja, der er også en flodhest. Du ser ud til at hygge dig her. Mhm. Det er faktisk helt godt med en pause fra den hektiske motorvej. Dejligt. Med lidt farve i hverdagen. Jeg synes, blomster er godt for øjet. Det er du virkelig fuldstændig ret i. Vist videre.